Til at starte med her på Sydens Erhvervsskole i Odense, der lærte vi hinanden at kende på tværs af linjerne, og det synes jeg var meget sjovt, fordi at på grundforløb 1, der er vi delt op i, eller vi er samlet i, hvad hedder det, frisør, kosmetiker, tand- og klinikassistenter også. Så vi lærer ligesom hinandens linjer at kende, og det synes jeg er meget sjovt. Og vi har nogle spændende projekter. For eksempel så er vi i gang med noget lige nu, der hedder SDE Award, hvor det er, at vi laver tøj ud af sække, og vi laver hinandens hår og make-up, og laver en masse dansk-relateret også, der hænger sammen med det. Det synes jeg er meget spændende og sjovt. Vi er selvfølgelig rigtig glade for at høre, at vores elever er glade for at gå her. Vi gør rigtig meget for at skabe et godt læringsmiljø. Eleverne laver meget selvstændigt arbejde i form af projekter, hvor de får lov til at have meget af det faglige i hænderne, både fra frisør, kosmetiker og tand.